Hvornår drikker du alkohol? I weekenderne? Hvorfor drikker du alkohol? Det gør jeg, fordi det er sjovt. Og hvor meget drikker du? Meget. Hvor meget alkohol drikker du om ugen? 10 liter vodka. Hvornår drikker du? Jeg drikker i weekenderne, måske om torsdag. Og hvorfor drikker du? Fordi det er fedt. Jeg ved det. Okay. Hvornår drikker du alkohol? Det gør jeg mest i weekenderne. Og hvorfor drikker du? Fordi det er sjovt. Og hvor meget drikker du? 15 genstande til 10 genstande. Hvad er konsekvenserne for et ungt menneske med for højt alkoholmisbrug? Konsekvenserne der er vel, at man ikke kan koncentrere sig i skolen, og man bliver, hvad var det, de sagde, man bliver sådan dårligere, man bliver ikke et dårligere menneske, men man tænker mere på sig selv, fordi man ikke har overskud til andre. Og så kan det også være, at du ikke har tid til de fritidsaktiviteter, du normalt bruger din tid på. Kender du konsekvenserne for et ungt menneske af for højt alkoholmisbrug? Altså, det jeg ved, det er, at man ligesom, det beskader hjernen, og sådan, du ved ikke rigtig, hvad du laver og sådan noget. Kender du konsekvenserne for et ungt menneskes alkoholmisbrug? Ja. Ja? Og hvad er konsekvenserne? Det er blandt andet, at man bliver dårlig social, og det er også dårligt fysisk. Og ja, leveren.